Huller i væggen? Intet problem. Træk gravlblokken ud med en skrue og en knivtang. Støvsug hullet, så det er helt frit for støv. Find fugepistolen med Sørdal Repair Express spartelmassen frem og fyld hullet op. Plus lidt overskydende, hvis området omkring hullet også skal spartles op. Sørdal Repair Express spartelmassen svinder ikke ind, mens den tørrer. Afslut med en spartel eller vent til det er tørt og slib reparationen. Lav noget andet i 30 minutter, hvorefter området kan overmales. Så nemt er det faktisk, og det er lige så nemt at bestille hos greenline.dk, altid med gratis fragt. Vi har alt i elartikler, LED-belysning og værktøj, der virker.